Ringsted Forsyning er et forsyningsselskab, der både leverer rent drikkevand, leverer fjernvarme og håndterer spildevand. Jeg hedder Michael, jeg er ansat i deres fjernvarmeafdeling, hvor jeg sidder som projektleder. I Ringsted Forsyning der bruger vi DocuNote som vores primære arkiveringssystem, og det er til arkivering af alt lige fra projektmateriale til mails, til kundehåndteringer, til alt, hvad der skal arkiveres og gemmes. At det foregår automatisk gør, at vi sparer en masse mandetimer eller administrativt arbejde i den forbindelse med at få oprettet en traktor. Når kunden har været inde og oprettet en formular, så har de samtidig oplyst alle deres kontaktinformationer, som bliver gemt i et forklæde inde på DocuNote. Og så har vi alle de oplysninger, vi skal bruge fremadrettet. Når der så kommer noget på den sag, så bliver alt gemt på den sag. Samarbejdet med Intranote har fungeret fint. Hvis vi oplever udfordringer med nogle formularer, der ikke er udfyldt korrekt, så er der ret hurtig respons, når man tager kontakt. En ting, vi er rigtig glade for, det er i forhold til de nye GDPR-regler, der er kommet. Der har vi mulighed for DocuNote at sætte automatisk sletning på mapper. For eksempel, når vi har nogle forskellige mapper, som indeholder CPR-nummer, så er de sat til at blive slettet efter for eksempel 6 måneder, eller når sagen er afsluttet. Så glemmer vi ikke at få slettet personfølsomme oplysninger. Det er en stor hjælp i forhold til at overholde gældende lovgivning på det område.